Ventetiden er langt om længe over. Mine damer og herrer, FIFA er tilbage, jeg er tilbage, og vigtigst af alt, kongerne af Premier League er tilbage. Når der dog ikke er tilbage, som I forhåbentlig har lagt mærke til, så er webcamet en lidt bedre kvalitet. I kan også se meget mere, altså sådan rummet bag mig faktisk. Det er altså fordi, jeg har købt nyt webcam, et Logitech Brio-kamera, som altså er 4K. Så det skulle gerne være rimelig hæftigt. Jeg kan selv ikke mærke til, at når jeg optager nu, at kvaliteten er ret væsentlig. Altså forskellen i kvaliteten i hvert fald. Så jeg eksperimenterer stadigvæk med det. Lad mig endelig høre, hvad I synes om det nede i kommentaren. Om der måske, altså jeg ved ikke, om jeg skal gøre noget andet noget med lyset, eller om jeg skal gøre et eller andet med baggrunden. I hvert fald, jeg håber i hvert fald, I kan se en tydelig forskel. Også, jeg har også prøvet at ændre lidt på, hvad hedder det, mikrofonstillingen, før der hang den jo over mig her. Nu står den sådan her. Lad mig endelig høre, hvad jeg har forslag. Jeg vil skide gerne høre det faktisk, fordi det kan være, at I har noget input til, hvordan det kan se bedre ud. Anyways, nok om det. Vi skal altså bare hoppe direkte ind i det. Og jeg kan ikke beskrive, hvor meget jeg har glædet mig til at skulle lave den her serie igen på kanalen. Jeg fuckede lidt op sidst, fordi jeg var rigtig, rigtig dårlig til. Nu skal vi se her, hvad skal vi gøre? Download seneste, tror jeg, giver mest mening at gøre. Jeg lavede den fejl sidste sæson i FIFA 19, hvor det var, at jeg blev sgu lidt for inconsistent med at uploade serien. Der kom rigtig mange ting i vejen, og nogle gange var det også bare mig, der var lidt for doven til at få en video ud. Og det gjorde simpelthen, at jeg ikke kunne nå at få afsluttet serien sådan på ordentlig maner. Det har jeg altså til. Det har jeg fuldstændig tænkt mig, at det skal ske den her gang. Og gerne sådan i fornuftige tider, så det ikke bare går sådan et halvt år, før jeg er færdig med serien. Min plan er lige nu, jeg vil gerne have en video ud. Rigtig gerne hver anden dag. Hver anden dag kommer der, eller forhåbentlig kommer der en video ud af Kongerne af Premier League. Hvis det ikke lader sig gøre, så i hvert fald hver tredje dag. Jeg vil virkelig gøre alt, jeg kan, og der skal virkelig komme noget seriøst i vejen, før jeg ikke gør det nu. I stedet for, det er bare mig, der tænker, nej, fuck it. Så igen, måske hver anden dag, i hvert fald minimum hver tredje dag. Jeg håber, jeg kan opretholde det. Vi ligger ud her og træner karriere, selvfølgelig. Alt det her, ved du hvad, det er noget bullshit. Fuck det. Hov, jeg ved ikke om. Jeg ved ikke, om det var slået til, det der. Det så jeg ikke. Oh well, vi skal have valgt en træner. Yes. Wow, den vi plejer at gå med. De har så simpelthen valgt at lave nogle andre. Man kan være en kvindetræner nu. Det er fandme vildt, synes jeg. Ved du hvad, vi går bare med ham her i midten. Han ser så meget cool ud. Igen, det her det vil ikke gå for meget op i. Jeg tror faktisk bare, jeg klipper det hele af det ud. Men jeg vil lige hurtigt forlade min træner. Og hvis der kommer noget spændende, så tager jeg det med. Hvis ikke, så ses vi bare på den anden side. 2000 years later. Okay, så bliver jeg så også færdig med noget. Jeg måske tror, at tager længere tid, end jeg har lyst til at indrømme. Jeg har altså lavet min character her, eller min træner, basically. Mads Krause er navnet fra Danmark, selvfølgelig ikke så meget der. Hovedet her, jeg bare sådan prøver at få dem til at ligne sådan lidt mig. Nogle træk fra min side af, det lyse hår. Og så de der skægstube, det skal forestille mig, der ikke kan finde ud af at gro et skæg i virkeligheden. Passer også meget godt. Og så, outfittet. Altså, det er bare mig, der altid har drømt om at have et gråt jakkesæt. Og basically, hver gang jeg har haft penge til det, så var sådan lidt, nej, så var det for nage til det. Så tænker jeg, hvis man kan få det i virkeligheden, så skal man eddermame med at have det i FIFA, når man har muligheden for det. Sindssygt, mand. Så det er træneren. Jeg synes, det er pisse fedt, at I har siddet og lavet det her, så man kan gøre lidt mere ud af det. Det er jeg faktisk mega stor fan af. Også fordi, at man kommer til at se ham stå på sidelinjen. Normalt har du bare taget den der ene træner, man kunne vælge imellem. Og så er det bare været ham, man kunne se på. Nu kan du se dig selv. Det synes jeg er virkelig, virkelig fedt. Så stor cadeau. I hvert fald, vi skal bare hoppe direkte ud i det. Der er selvfølgelig ingen tvivl om, at det bliver Chelsea, vi vælger. Vi kan se det her. Succes i hjemlandet, den er sådan høj. Kontinental succes, altså hvad kan man sige, i basically hvad de forventer, der skal ske i udlandet. Vi snakker Champions League osv. Den er også sådan høj, ligger den på. Eksponering af brand, den er meget høj. Det betyder, kan man ikke, jeg ved ikke, om man kan sådan gå ind og læse om det. Det kan man nok bagefter. Men altså, der er nok bare noget med, at vi skal tjene nogle penge hjem på noget trådetal. Det var det jo i sidste sæson. Økonomien, den er lav. Det er ja, og talentudviklingen er meget lav også. Det havde jeg også forventet at lå dernede omkring. Så i hvert fald, der er ikke så meget at komme efter der. Vi har sådan, se, det er det, der er sjovt, vi gør, fordi vi har et rimelig højt transferbudget. Men kan vi bruge nogle af pengene? Fordi hvis vi ikke kan, så er det sgu egentlig lidt trist. Så det håber jeg, at vi ikke kan. Please. Det finder vi ud af. I hvert fald, vi skal lige have styr på det sædvanlige stof her. Jeg synes, vi sætter dem på 4 minutter til at starte med. Det var jeg faktisk glad for, at vi gjorde i slutningen af sidste sæson. Vi bruger selvfølgelig bare, ja, vi bruger bare euro. Eller hvad der? Nej, vi bruger pund. Jeg har det mest tryg ved at bruge pund. Det er det, jeg sådan kender. Altså, det jeg plejer at se transfers i virkeligheden. Transfervinduet i sommer. Altså, sommer er selvfølgelig slået til. Jeg går ud fra, at det også er slået til for os. Landstrænertilbud, ja, det skulle også slå til, det er fint. Jeg synes, vi starter ud på at sætte den på verdensklasse. Det føler jeg rimelig sikker på, og så kan vi jo altid se, om vi skal sætte den op eller ned, for den tilgivet, det finder vi jo så ud af. Og så i hvert fald, så skal vi altså have lavet nogle grupper til noget europæisk turnering. Vi kan se vores gruppe her. Okay, ja, det lyder sgu meget fint. Vi er i gruppe med, Juventus er det så, Young Boys og, Valencia, ligesom i virkeligheden. Fuck, vi skal have taget hævn.
boys. Okay, det er en gruppe, som vi godt kan gå videre fra, men som også selvfølgelig bliver udfordrende på sin egen måde. Så fint, der er ikke så meget at komme efter der. Om der er mere, det ved jeg sgu egentlig ikke, eller om vi egentlig bare trykker fortsæt og springer ud i det. Det gør vi. Let's go! Så er vi nødt til det punkt her, som vi altid ved, hver gang man starter en ny karriere eller en ny sæson, kan man også sige, så får man altså de invitationer til noget pre-season, turneringer. Så synes jeg, det lyder fint. Og det er altid bare at gøre det egentlig, bare jeg vælger den, hvor man får flest penge for det. Vi kan se, det er altså den her over her, hvor vi kommer til at møde hold som Lazio, Sevilla, Athletic Bilbao. Resten kan jeg ikke lige se, det ligner nogle chilenske hold alle sammen. Det giver også mening, når det ligger i Chile. Så jeg tænker bare, den vi hopper ind i, så får vi også testet os selv mod nogle, hvad kan man sige, fornuftige hold om ikke andet. Yes, vi kører her, og vi kan se vores gruppe i den her South America Continental Cup, som det hedder. Der er vi i gruppe med Lazio, Nunez og Sevilla FC. Jeg har ingen idé om jeg har udtalt det der Nunez rigtigt. Whatever. Vi kan se her, nu har vi fået nogle af de her forklaringer på de her ting, jeg snakkede om til at starte med. Vi skal altså tjene 135 millioner på salg af spillertrøjer. Hold nu kæft. Okay, fair. Det tager vi på os. Ikke noget der. Og så står der altså, at... Okay, ja. Kan vi se det, hvad der står egentlig? Okay, vi kan se det her. Vi skal nå frem til semifinalen i Champions League. Hvad mener I? Er I sindssyge? Okay. Fair nok. Vi får se, hvad der sker. Yes. Hvis vi bare lige går igennem den her fra en ende af. Vi skal købe mindst en spiller yngre end 20 år med potentiale til at blive bedre end gennemsnitsvåd i klubben på samme position. Wow. Okay, fair. Det finder vi ud af. Det får vi. Ja, yes, det vil jeg ikke gå for meget billigt lige nu. Vi skal altså opnå den her indtjening på 135 mil. Det er på en sæson, og så langsigtet det er på tre sæsoner, så det bliver højst sandsynligt ikke relevant for os anyways. Økonomi, vi skal holde stigningen i lønudgifter til spillere under 5%. Okay, så vi skal altså ikke gå ind og bare fyre mega, lønninger til nye spillere, vi signer, modtaget. Så var der altså det her med, at vi skal slutte på en Champions League plads, top 4. Det synes jeg lyder rimeligt. Og så skal vi simpelthen nå semifinalen i... Okay, ja, det var i FA Cup. Det synes jeg lyder rimeligt. Det kan vi godt. Og så nå semifinalen i Champions League. Det er eddermame. Altså, puha. Okay, jeg håber ikke, det er de kriterier, at Frank Lampard er blevet sat. Er der sindssygt, mand? Jeg synes, det lyder fornuftigt. Det kan vi godt overholde. Vi kan se, at vi har modtaget bud på Bakayoko fra Liverpool. 19 millioner. Og det er sådan lidt... Jeg har sgu så godt med at sælge Bakayoko. Jeg kan godt lide, at vi har ham som en reservespiller, altså en rotationsspiller, om man vil. Så jeg tror umiddelbart, at jeg vil afslutte tilbuddet. Nok om det, vi har vores første kamp her mod Nunez i den her turnering her. Og jeg tror faktisk, jeg vil helt ærligt bare stille op med den stærkest mulige holdopstilling. Så nu er det lige at finde ud af, hvordan jeg gør det. Okay, det var så en ret svær opgave, jeg blev sat på der, synes jeg. Hold kæft, hvor er der mange spillere, jeg er nødt til at vælge fra, for bare tænker, det er sgu ikke rigtig fair, men så alligevel, så er man nødt til at være hård. Holdopstillingen, som, altså det her det er det, jeg tænker, der kommer til at være også sådan, som udgangspunkt faste startopstilling indtil videre. Det er altså Kepa på mål, Aspilicueta til højre bak, AC Rüdiger ned i, på de to centrale backs, og så har vi altså Emerson venstre bak. Kante, Jorginho, Kovacic på midtbanen, og så kan vi altså Willian, Tammy Abraham og Pulisic op foran. Og så har vi altså bænken her, vi kører Caballero, Alonso, Suma, Loftus-Cheek, Mount, Pedro og Giroud. Og her er det så nemlig, at det bliver lidt trist, fordi det betyder altså, at jeg er nødt til at vælge spillere fra som Reece James, Tomori, Gilmore, selv Barkley er på bænken. Altså Hudson-Odoi nok den, jeg er mest ked af. Jeg tror dog, det vi gør, det er, at vi lige skifter Batshuayi ind. Jeg rater Batshuayi og Giroud. Sorry, Giroud. Men altså, det er virkelig mange spillere, jeg er nødt til at rotere rundt med. Og det kan godt blive svært, men jeg er frisk på en udfordring. Så det er halvopstillingen. Vi starter os ud her. 5 minutter per halvleg. Verdensklasse starter vi på mod ingen ringer end Nunez. Det bliver spændende at se, hvordan det kommer til at gå her i FIFA 20. Meget anderledes, men forhåbentlig kan vi fortsætte, hvor vi slap i FIFA 19, hvor vi egentlig bare smadrede alle. Det er godt spillet, det her. Laver en lille dragback. Jeg skulle måske have set løbet der fra Kovacic. Det er faktisk ikke så ringe igen. Her har vi den i stedet for Jorginho. Afslutningen der med venstrebenet. Lille frik chip, han prøver at lave med en går over målet. Har lige også bare her spillet en kort til Kovacic. Vi ser faktisk Emerson på kanten af feltet der. Okay, han får den så ikke. Okay, vi har mange spillere på kanten af feltet åbenbart. Kante er en af dem. Ved du hvad, vi prøver den. Fair nok. Sparker bolden op her. Tam Abraham. Det er okay. Ja, skulle vi så have mødt den lidt bedre. Det er skidt. Jeg ved ikke, hvorfor jeg satte sig så hårdt der. Kepa sikke. En fantastisk redning, så lækkert kommet ud. Jeg ved ikke lige, hvad jeg laver der med mit forsvar. Jeg rusher bare frem, håber jeg kan fange den. Godt spillet her. Og det er lækkert. Willian ind til Tammy Abraham, så skal det være 1-0. Let's go. Officielt det første mål
indtil videre i FIFA 20 karriere mode kommer det af Premier League. Faktisk et godt mål oven i købet der, så vil jeg gerne modtage bolden. Jeg ser ret hurtigt til Tammy Abrahams løb. Det er faktisk rigtig godt lavet af ham. Han løber, kommer lidt helt om bag derved faktisk. Forsvaret er slet ikke styr på ham. Den der bold, den ligger perfekt, og alt han skal gøre, Abraham, det er jo bare, ja, snit bolden. Halvlej bliver det sat til her. 1-0 til os. Okay, fint. De har haft en enkelt stor chance i Nunez. Ellers er der også, der sidder på det meste. Det er også, der har skabt de største chancer. Også, der har haft bolden mest føle af det. I hvert fald, det kan være, at okay, vi kan så ikke se statistikken. Det kan også være fuldstændig ligegyldigt. Om igen, når vi får en etter det. Solid start so far. Og jeg ved sgu ikke, altså... Se, det her, det er så her, jeg har det her luksusproblem her, fordi... Altså, hold kæft, hvor er der bare mange muligheder for, hvem jeg kan sidde og skifte ind lige nu lige pludselig. Jeg ved ikke. Måske lad os prøve at få Loftus-Cheek ind i stedet for Kovacic, fordi jeg kunne godt forestille mig, at det er sådan nogle af de to, der vil ligge og konkurrere om den plads der. Så måske man kunne prøve at gøre det. Det er min eneste bud indtil videre, faktisk. Stærk Jorginho. Så kører vi her. Willian. Ja, jeg ser ham. Perfekt spillet. Willian. En moment. Lad os bare prøve en low-driven shot der. Okay, ja, det giver en lille smule problemer, men... kunne måske godt have fået lidt mere ud af den. Yes, vi så måtte være rundt i 63 minutter spillet her, og jeg synes, det giver meget god mening, at vi får lavet nogle flere udskiftninger nu. Så jeg mener, at vi har uendelige udskiftninger, fordi det bare er en træningskamp. Så altså, hvis vi bare... ja, vi laver faktisk bare alt, dem vi kan, udover målmanden selvfølgelig. Alonso i stedet for Emerson, Zuma i stedet for AC, og så prøver vi en Pedro i stedet for Willian. Det er måske også de to, I ved, der kommer til at ligge, fordi... ja, det er to vores bedste spillere på holdet. Så det er nok dem, der skal konkurrere om den der højre vingplads. Og så prøver vi at få en Batshuayi i stedet for Abraham. Jeg er faktisk meget spændt på at bruge Batshuayi, fordi han har altså 5 stjerner, svagt ben og 4 stjerner skills. Ret vanvittigt upgrade, for det mener jeg så ikke, han havde sidste år, men det kan godt være, det er mig, der tænker, husker forkert der. Og så Mason Mount i stedet for Jorginho. Ja, den er vist rimelig oplagt. Loftus-Cheek her. Åh, det er lækkert. Faktisk rigtig godt spillet her. Videre til Batshuayi. Lad os bare prøve afslutningen første gang. Der ser vi altså hans stærke venstre ben, han har, fordi han har 5 stjerner svagt ben. Ikke nogen dårlig afslutning. Ja, yeah, Mason Mount, det er faktisk godt spillet frem til Pedro. Oh, kan vi nå den igen, Pedro? Han er eddermame hurtig i mål, men er også nødt til at bakke bagud. Pedro? Ej, hvor er det synd, vi ikke får strafspark på den der. Han skal bare lade sig falde, fordi han bliver... altså, forsvarsspilleren kommer og fyrer ind i ham. Der er... det kunne man godt have været straffet, hvis han havde smidt sig der. Vi må nøjes med hjertespark i stedet for. Og så burde der blive fløjt af her. Det gør der også. Dommeren fløjt af. 1-0 vinder vi. I'll take it. Det er ikke en mega dominerende kamp som sådan. Eller, altså, jo, det var sådan set også, der havde nærmest alle chancer. Men altså, det var ikke sådan, fordi at, vi bare smadrede et hold, som vi måske burde smadre. Men jeg skal så også lige sige, hold kæft, var der stor forskel fra FIFA 19 til FIFA 20 her i karrieremål. Altså i offline, basically. Jeg synes godt nok... i forvejen synes jeg, at det går meget langsomt i FIFA 20, men så når man spiller offline her, hold nu kæft, gameplayet er mega langsomt. Det skal jeg virkelig, virkelig vende mig til. Men altså, hey, vi vinder 1-0. Altså, starter ud med en sejr. Abraham kommer i gang, eller Tammy. Jeg ved ikke, hvorfor jeg kalder ham Abraham hele tiden, fordi jeg kalder ham faktisk altid Tammy. Jeg tror, det er fordi, der bare står Abraham. Jeg skal prøve at komme til at kalde ham Tammy fremover. Det lyder meget bedre. Tammy kommer altså i gang. Vi holder et clean sheet. Altså, ja, jeg synes sgu ikke rigtigt, der er så meget, man kan bokse over der, faktisk. Og vi kan også bare se statistikkerne her. Ja, vi sad rimelig godt på den. Ja, okay, vi fortsætter altså her. Vi har modtaget simpelthen et bud på 2 spillere, faktisk. 2 spillere, jeg ikke vil have store imod at komme af med. Først og fremmest Marcus Alonso her, 16,6 millioner fra Valencia. Okay, lad os se, hvad der bliver sagt. Vi måske godt squeeze lidt mere ud af dem. Måske vi skulle prøve at sætte den på en 20 mil. Altså, ja, altså... jeg kunne ikke se, hvorfor at vi ikke skulle kunne få det for ham. Så lad os sige, vi starter med byde. Så starter man at byde de der 20 mil, og vi går ikke under, det skal vi sige, 18. Jeg synes, 18 lyder rimeligt. Og så må vi jo se, hvad der sker. Og hvis de ikke går med til det, så skulle vi måske overveje, næste gang vi får et bud, om vi så måske bare skal tage imod budet med det samme, i stedet for at prøve at få mere ud af det. Vi starter ved, så har vi, det næste her, det er altså et bud på Barkley fra Milan simpelthen på 13,3 mil. Okay, det synes jeg er meget lavt for en spiller, der trods alt stadigvæk er forholdsvis ung og... altså, stadig har potentialet til en vis grad, også selvom jeg ikke tror på ham overhovedet. Jeg har ikke rigtig nogen, altså jeg har sgu ikke nogen business med ham i den her karrieremode her. Men jeg synes, det er lidt et low ball. Dem kan vi godt få noget mere for. Så måske hvis vi siger, at vi starter med at byde en... hvad vil give mening? En 18 mil måske. Går ikke under de 16. Jeg synes, jeg lyder meget, meget mere rimeligt end de der skide 13 mil. Altså, come on. Det er det, vi gør. Så ser vi, hvad der sker. Oha. Bakayoko, han er en eftertragtet mand. Kan vide, hvorfor? Jeg har ikke sat ham på transferlisten. Altså, igen.
Jeg vil bare ikke rigtig af med ham. Det er det, der problemet. Fordi det er sådan lidt, vi har Kanto CDM, og det er faktisk det. Så jeg skal ud og hente en ny en, men altså, så har jeg egentlig meget, bare meget mere sikkert med, at det bare bliver Bakayoko, vi har. Så jeg tror, vi er nødt til at afslutte den her også. Okay, så kører vi her. Lyngby simpelthen, mine damer og herrer. Let's go, man. Lyngby har altså kommet med et lejetilbud på Jamie Cumming her på et enkelt år, og det passer perfekt. Vi har i alt 4 keepers i truppen nu. Nu får vi udlejet vores yngste og lavest rated oven i købet på et år. Og så til ingen ringer end Lyngby. Det synes jeg er fedt. Det er jeg fandme stor fan af. Det accepterer vi altså med det samme. Der er altså ikke så meget at komme efter der. Vildt nok, at de kan... Jeg tror, han fik sådan en rimelig okay løn alligevel. Ret vildt, hvis de kan matche Lyngby. Fair nok. Det ser vi selvfølgelig jer til. Og så kan vi altså se, at Ross Barkley simpelthen... Milan er så gået med til at betale 18 mil. Og ved du hvad? Det accepterer vi bare. Så må vi se, hvad der sker. Men for nu, så skal vi altså fokusere på vores næste kamp her. Vi skal møde Sevilla, som altså tabte deres første kamp til Lazio. Det kunne godt gå hen og blive en svær kamp, hvis vi i forvejen havde sådan... Ikke ligefrem domineret Nunez. Nu skal vi så møde et rimelig vanvittigt hold i Sevilla der. Det kan godt blive en udfordrende kamp. Holdstilling her. Vi kører noget lidt anderledes. Jeg prøver at eksperimentere bare en lille bitte smule med det. Forsvarskæden, inklusive målmanden, ser ud fuldstændig som den gjorde før. Kepa, Aspi, AC, Rüdiger og Emerson. Så kører vi altså Kanse, Jorginho og Mount for at starte den her gang. Fordi igen, jeg vil gerne se, hvad Mount har tilbydet. Det kan være, han kan komme ind med lidt energi, så vi måske kan få... fra en spiller som Kovacic, fordi Mount er måske lidt mere offensiv, lidt mere direkte, og så kører vi altså en Willian op foran, så Batshuayi får lov til at starte den her kamp her. Jeg synes, han gjorde et fint indhop i stedet for Abraham. Det er også vigtigt for mig, igen kalder jeg ham Abraham, Tammy, også fordi det er vigtigt for mig, at jeg sørger for at rotere meget med de her spillere her, fordi de her to angriber her, tror jeg, er dem, jeg kan få rigtig meget ud af i hvert fald. Og så Pulisic var jeg ikke mega begejstret for i sidste kamp, så derfor får Hodgson-Odoi lov til at starte den her kamp her, så det er en spiller, hvor jeg siger, der skal vi have fokus på noget til en udvikling. Er du sindssyg, mand? På bænken har jeg taget lidt andre spillere med også. Vi har altså en Loftus-Cheek med, eller han var også med sidst. Men Bakayoko er med, og Tomori er med. Det er der, hvor jeg sådan tænker, at hvis vi er i en position senere hen, hvor vi sådan bare skal egentlig forsvare et resultat hjem, eller vi er i hvert fald rimelig forholdsvis komfortabelt foran, så synes jeg, det kunne være perfekt at prøve at få nogle af de her to spillere ind, som er nogen, jeg godt kunne tænke mig også at bruge senere hen i serien nemlig. Men nok om det, vi skal bare direkte i gang med kampen. Det er et fint start, det her rigtig fint start, bold ud til Willian her ved San Mason Mount inde på kanten af feltet der. Vi tager den rigtig godt med i første omgang. Come on, Mason Mount, der skal vi måske have lidt mere ud af den. Ikke det bedste first touch, han får på bolden der, men angrebet, det var altså rimelig godt. Ja, vi prøver igen. Willian igen med bolden her. Den her gang ser vi igen Mount, der kommer løbende i fuld fart. Fedt at se, at han griber chancen her nu. Vi får ham inden til at starte med her. Willian får bolden, spiller den videre til Batshuayi, som så giver en rebound til Willian. Puha. Ah, okay. Det er måske mig, der heller ikke afslutter ordentligt der, fordi jeg tror faktisk, at Batshuayi får bolden hvis vi lige ser den igen der. Jeg tror, han får den til hans højre ben, eller det gør han så også, hvor jeg kan sådan finesse den ind ved det, altså det hjørne, han står tættest på. I stedet for så prøver han at skyde modsatte hjørne. Men okay, Willian altså følger op, og vi kommer så foran 1-0. Og det der angrebsspil igen, altså vi kommer ud med, at vi har, Willian, der bliver sendt afsted, spiller ind til Mount, og igen, rigtig fedt at se, at vi får lov, altså vi starter ham, og han får lov til at brillere, så alt i alt virkelig positivt over det angrebsspil der. Ej, det der, det er dumt. Hold kæft, hvor er det dumt. Please ikke straf os på det der, Kepa. Puha, what a save, man. Jeg ved ikke, hvad fanden jeg har gang i med AC der. Det er dumt af mig. Sidste mulighed her måske i første halvleg til Sevilla. Det er godt spillet, det der. Rüdiger, puha. Slipper vi måske lidt billigt der. Det kunne godt have gået galt. Sparker bolden op der, og der bliver altså flyttet til halvleg. Okay, 1-0 til os. Chancer i begge ender. Rigtig dum chance, vi giver væk til Sevilla oven i købet. Fandme heldigt, at Kepa igen er på pletten. Jeg ved sgu ikke, at det med udskiftninger. Jeg synes faktisk, at jeg er virkelig positivt over, hvordan holdet har spillet. Generelt alle spillere. Så måske skal vi bare tage sådan nogle af de mere simple. Som for eksempel sådan en som Bakayoko ind i stedet for Kante. Tomori ind i stedet for, AC. Og så kan vi jo altid se, om det bliver nødvendigt at skifte nogle af de andre ind. Men indtil videre, så synes jeg, det er fint, hvis vi bare gør det sådan. Ja, det er godt spillet, vi ser Batshuayi der. Kan komme ind til en skudmulighed måske her. Ej, ved du hvad, det er dumt, jeg afslutter. Jeg ser først Jorginho løbet, det jeg trykker på skud. Fordi Jorginho laver faktisk et perfekt løb i dybden. Vi får måske lige at se. Ej, vi kan så ikke se rigtig Jorginho. Vi kan se, at han kommer løbende der. Jeg skulle bare lige have lagt i dybden til ham, så havde det været en easy 1v1. Jeg trykker på skud for tidligt.
Sådan er det. Den har vi læst, den der. Ja tak, vi tager den med, Batshuayi. Perfekt læst her. Kan vi komme til en afslutning, Batshuayi? Dribler ind i banen her. Vi prøver den nu. Det er sgu derfra. Ja tak, Batshuayi. Let's go, man. Hvor er det vigtigt, at når vi sætter ham ind. Først var det Abraham, vi starter med. Tammy. Fuck sig, hvordan kan det blive, man glemte det? Tammy, vi starter med. Scoret mål. Vi sætter, Batshuayi i næste kamp. Han scorer også et mål. Og sikkert lækkert mål oven i købet. Ej, det er lækkert sprakket ind, den der. Der er ingen chance for målmanden. Hvor er det fedt at se. Og så giver det jo perfekt mening samtidig lige at få lavet de sidste udskiftninger her. Igen bruger vi bare alle sammen, fordi why not? Alonso i stedet for Emerson. Vi kører Loftus-Cheek i stedet for Mason Mount. Der har spillet en god kamp. Han har været lidt stille i anden halvleg, men i første halvleg var han fuldt flyvende. Det er virkelig, virkelig fedt at se. Pulisic i stedet for Hudson-Odoi. Jeg forventer ikke så meget af ham, men måske lige vil kunne godt tænke mig at se lidt mere fra hans side. Nu får Pulisic chancen igen. Og selvfølgelig skal vi bare have my boy Tammy ind. Ej, det er godt spillet, Sevilla her. Faktisk, kan det måske komme til en afslutning her? What the fuck is going on? Oh my god. Okay. Nice. Sikkert et mål. Hvor er det vigtigt, at vi får en 2-0. Og men hvad sker? Hvorfor? Jeg styrer spillet kortsækker, og jeg vil gerne gå ind til bolden. Men han ligger i vejen, spilleren. Så jeg prøver at sådan bevæge lovpinden hen mod spilleren. Det gider han ikke. Så prøver jeg lige udenom. Så hopper han sådan over. Ah, det fucking hell. Hvor er det vigtigt, at det er sådan en ligegyldig kamp, og vi er så oven i købet, trods alt der foran, med to kasser, fordi hvis det der havde gået ind og været et afgørende mål i en afgørende kamp, så havde jeg sgu nok ikke været så tilfreds. Det er jeg stadigvæk ikke, men altså, okay, jeg kan leve med det. Vi sender bold til Pulisic der, skal måske lige have en sidste chance med, skal vi lige have et enkelt mål at gå hjem på igen. Den ligger eddermame godt til Tammy der. Der skal vi måske have en lidt bedre afslutning på, men okay, vi får en sidste afslutning af sted. Fordel at gå hjem på, som sagt, vi vinder altså kampen 2-1. Jeg var så klar på at sidde og sige, at vi bare sådan, oh yes, vi får endnu en sejr, endnu et clean sheet. Det blev så lige ødelagt til sidst, men altså, vi vinder stadigvæk fuldt fortjent. Slet ikke noget at komme efter der. Lækker lille bande jo, de laver der Batshuayi og Willian. Fedt at se, at, at Batshuayi kom ind og gør et lækkert indhop, får altså scoret et mål, og ja, sådan ligger halvt op til Willians mål også, så virkelig positivt, og Tammy Abraham kommer ind, og han ja, er stadig farlig også oven i købet, så det lover faktisk virkelig godt. Vi har lidt opdateringer her, vi kan så se, Valencia er simpelthen gået med til at betale 20 millioner pund for Marcos Alonso. Det er lækkert, og jeg tror sgu ikke, der er så meget at komme efter derudover, at vi nok bare siger farvel og tak Marcos Alonso, og vi tager gerne de 20 millioner lige ned i lommen. Og med det bliver det også slutningen på første episode af den nye sæson af Kongerne af Premier League i FIFA 20. Ja, kun to kampe. Selvfølgelig, det er fordi i starten her, der stadig er, også fordi det er den første episode, så der er mange sådan, generelle ting, der lige skulle gennemgås. Vi skal møde Lazio i næste kamp, hvor jeg tror faktisk, det er sådan, vi er faktisk sikre at gå videre ligegyldigt hvad, fordi ja, det er både os og Lazio, der har vundet begge vores kampe indtil videre, så det her det er bare basically en kamp om, hvem der tager førstepladsen i gruppen. Som sagt, når vi kommer ud af transfervinduet igen, når vi kommer videre lidt i gang, når sæsonen egentlig bare ruller, som den skal, så kører vi naturligvis tre kampe per episode, som jeg også gjorde i slutningen af sidste sæson i FIFA 19. Men for nu så holder vi os lige på det lave, så det heller ikke bliver sådan nogen, ja, en halv time lang video, fordi jeg tror allerede i forvejen, at den her video er rimelig lang. Så ja, udover det, så er der så gerne at sige en tusind tak, fordi at I så med alle sammen. Jeg håber virkelig, I har nyt at se videoen her. Jeg håber at virkelig, at den her video bliver taget godt imod, fordi jeg ved, hvor meget altså, den fyldte hos mine subscribers i FIFA 19. Jeg ved, hvor glad I var for at følge med, og ovenikøber, hvor glad det gjorde mig at se, at der var så mange folk, der gad at følge med, fordi det gav mig også motivation til at lave serien, og specielt til at fortsætte med at lave serien her i FIFA 20, kan man sige, så det håber jeg virkelig, at det fortsætter her i FIFA 20 også, fordi jeg nyder virkelig at lave den her serie her. Så ja, igen, altså, kom med nogle forslag her, først og fremmest, som jeg sagde i starten setupet her. Er det fint nok? Altså, jeg tænker, det er selvfølgelig fint nok, men er der nogen, at den her irriterende, for eksempel, er der nogle ting, hvor jeg tænker, Kraus, kunne ikke lave det der, måske det kunne være lidt federe? Smid det ned i kommentarfeltet. Igen, så er der gerne at sige en tusind tak, fordi at I så med alle sammen. Hvis I har en nyt video, så glem endelig at gå ned og smid et like på videoen. Subscribe, se mere. Og vi ses.